Først bliver køerne malket af den dygtige landmand. Så kører den glade chauffør mælken hen til landmandens mejeri, hvor den flinke mejerist tapper mælken om natten, så den allerede næste morgen... Prøv at se, man kan trække til højre! Express. Malket i går, tappet i nat, i butikken i dag. Den skal jeg lige have igen, vogn 37. Var det to julemænd, der kørte uden sæler? Nej, hulemænd! Besøg Legoland, hvor du kan følge mælkens vej fra ko til dig.